Det at blive sund, det er nok noget, alle har tænkt på et eller andet tidspunkt. Man begynder sikkert at blive træt af at spise fast food, og man begynder at blive træt bare at løbe op ad trapperne. Heldigvis er der tusindvis af apps til smartphones og tablets, som kan assistere dig i at leve sundere og spise sundere og lave mere motion. Så i dag skal vi kigge på nogle af de bedste sundhedsapps til Android. Man siger, at det sværeste ved at komme i form, det er at komme i gang. Og det er den her app kan hjælpe med, som hedder 7 Minute, som er en 7 minutters workout, som ligesom består af 12 forskellige øvelser som et minimum, og video tutorials, som viser, hvordan man ligesom udfører de her motionsøvelser. Den er meget simplistisk, og der er 2 forskellige programmer, som man kan vælge at bruge. Der er den klassiske og en 30-dages udfordring, og resten det er nogle, man kan købe, hvis det har interesse. Så der har man 2 forskellige øvelser, man kan bruge, og så er der også en kalender her, som viser, hvornår man så har trænet, og som I kan se, så har jeg ikke brugt det endnu. Jeg har brugt appen før på en anden enhed, dog ikke på den her. Når man så starter, kommer der reklamer. Fedt. Tag en pause. Runden 1 af 1. Start med sprællemænd. Fortæller den der så, hvad man skal gøre, og hvilken øvelse, og hvor mange man skal gøre. En anden meget vigtig ting ved sundhed, det er at sørge for at drikke nok vand. En app, som jeg bruger en del, som jeg lige har brugt den her weekend, må jeg indrømme, men det er en app, som hedder Hydro Coach. Det er en meget simpel app, som I kan se, jeg har slet ikke brugt den i dag, jeg har ikke indtastet noget i dag. Man kan se, det her det er en app, som sørger for, at man drikker nok vand. Man indtaster sin vægt og sin højde, og så derefter udregner den så, hvor meget vand man skal have i løbet af dagen. Som I kan se, mit mål, det er 3,65 liter, så jeg kan selv regne ud, hvor meget jeg vejer. Og så kan man så se, at her er nogle andre dage, onsdag for eksempel, der drikker 2,5 liter, og så kan man se, hvornår jeg har tastet dem ind. Det sjove ved den her app, det er, at når man får en notifikation om, at man skal drikke noget vand, så giver den enten et lille fif med, hvordan man husker at drikke sit vand, eller et lille fact om vand, og hvad det kan gøre for en. Fortæller for eksempel, at supermodeller drikker masser af vand for at se godt ud, og det hjælper rigtig meget på ens hud, hvordan den ser ud, og holder den glat og fin. Den sidste app, vi skal kigge på, det er MyFitnessPal, som er en app, som man skal holde styr på, skal have om dagen. Og så kan man ligesom bruge den som en slags dagbog, som er herude i siden, på hvad man har spist. Så hvis man lige har spist morgenmad, kan man smide det ind, lige frokost kan man smide det ind, og aftensmad kan man smide det ind, og mellemmåltider, hvis det er noget, man gør sig i. Og selvfølgelig motion og vand. Vand kan man enten vælge at bruge den her app, eller vælge at bruge Hydro Coach. Det er, hvad man selv synes. Jeg synes, den app den er meget god, fordi ligesom Hydro Coach holder den styr på, hvor meget man spiser, og regner ud, hvor meget man skal have i løbet af dagen. Og ligesom tager højde for, hvis man har dyrket motion, hvis man altså husker at skrive det ind.